Ja, vi er i gang. Vi prøver lige at lave en film, hvor vi har sådan noget underligt noget på. Okay, der sker ikke noget ved det ansigt. Kan man ikke se det? Nej. Der kommer ikke noget lys på. Så engang min telefon. Ja, Mia! Eller der er i hvert fald noget med skærmene. Hvad med fisken? Lige frem så. Nå, nej, de er fine. Nej, var det fine? Ja, jeg gør lige fine. Please, du tager et tegn på brystene. Skygge på den. Hvor fanden er min telefon, når man har brug for den? Telefon! Martin, jeg kan altså finde den. Hvorfor? Den er helt med bunden. Der er en den skulle være lige derovre. Den der. Den der. Den skulle være... Ja, det er den der. Men jeg kan ikke køre den. Det er den der. Hvor fanden er min telefon henne? Sidder du på min telefon? Nej. Hvorfor er jeg både i røven? Jeg er både i røven. Ej, nu satte jeg morgen på noget. Det var min telefon. Så rykker jeg mig lige lidt tilbage til dig, morgen. Shit. Hvor er det til gej lås her. Langt væk fra, eller? Det er bare sort. Tæt på. Jo. Prøv lige, så vil vi lige prøve at sætte lys på her, ikke? Så skal vi lige filme... Giver det godt lidt af, hvad det er. Her. Fuck, det ser sygt ud, egentlig. Okay. Men bare ikke det. Fuck, det ser sygt ud. Hvor er det, mand. Det er sygt, hva'? Så får jeg tage på fiskene. De skal også fare. Prøv at stoppe videoen, Martin. Og vi cutter. Og til bladet.